Hvilken sag brænder du for? Altså, jeg brænder for mange sager, men hvis jeg skal nævne en, eller hvad skal man sige, noget, som jeg brænder meget for, så er det humanitære organisationer, specielt noget, der involverer børn i det. Jeg selv er mor til en dreng på knap 5 år, så det er nok det, mit hjerte banker primært for. Altså, først og fremmest, så synes jeg, man skal støtte op om det, da der er så mange forskellige netportaler, hvor man kan gå ind og købe sine ting og sager. Her gør du en god gerning. Det går til et godt formål, i hvert fald en del af det beløb, du køber for. Og hvorfor så ikke vælge dem frem for at vælge nogle af de andre, når du samtidig støtter op om et godt formål?